Og hun er på vej i kamp i ring til sin 25. kamp. Og jeg skulle sige, teacher by day, fighter by night. Så skal vi ikke sige et varmt, stort velkomst til det blå hjørne. Livia Nygaard Malmborg. Hun møder i det røde hjørne fra Mikenta. Hun er 19 år, og hun har et CV, som jeg ikke vil spille hverken jeres eller min tid med at sige. Hun har trænet hårdt op til den her B-klassekamp, som i øvrigt er hendes debut som B-klasse fighter. Skal vi ikke hjælpe hende godt på vej til det? Til det røde hjørne, Yara Saleh! Første omgang. Yeah!
Thank you.
Klaus. Fjerde omgang. Skal vi lige have et bifald op i ringen, kære publikum her, til femte og sidste omgang. Femte og sidste omgang. Yeah!
Jamen, så skal vi lige starte med et bifald til de to unge damer her og vi rent her publikum. Tak skal I have. Vinder af denne aftens femte kamp, en thai-kamp, der blev kæmpet under 59 kilo. En B-klassekamp, der gik 5 gange 2 minutter. Med dommerstemmerne 3-0. I det blå hjørne fra Malmø Muay Thai, Livia Nygaard Malmborg.